sammen og være med til den her video. I dag der skal mig og min ven Victor ud og samle skrald, fordi jeg hørte sådan en historie om en person, der havde, han skulle ud og dykke, og så der lå sygt meget plastik i vandet. Så vi har tænkt os at gå rundt og samle skrald. Så det kommer til at være hyggeligt, tror jeg. Ja, tror jeg. Nå, men så ses vi bare, når vi har fundet det første stykke. Vi har fundet det første stykke, eller vi har taget lidt mere, end vi sagde. Men det er fordi, der lå en hel masse. Og hvis det er, så skal I huske derhjemme også at samle skrald ind. Det er godt for miljøet. Husk at sortere. Ja, husk at sortere skraldet. Og så også husk at like og subscribe. Men også, I skal huske at sortere skraldet. Og der var endnu mere skrald. Ja, sådan noget. Vådserviet. Ja, vådserviet. Fandt lige en vådserviet. Hvem tror skal vi tørre først? Hvad? Hvem tror skal vi tørre først? Og så endelig færdig, så tror jeg bare, jeg smutter. Nå, så jeg tænker, vi kommer sådan tilbage om, når vi har fundet lidt mere skrald, okay? Ja. Så vi har lige fundet det her lortdørsted, hvor der ligger fucking meget skrald. Åh, pant! Prøv at se. Der er fucking pant! Der ligger fucking meget skrald. Prøv lige film der! Prøv lige film der! Der er fucking pant! Den kan vi smide langt ned i helvede! Det er så irriterende, og jeg synes vi snart skal gøre noget ved det, fordi ellers så kommer det ikke til at ende godt. Og det mener jeg faktisk, det kommer ikke til at ende godt. Så like og subscribe, og så kan det være, at vi gør det her en gang til. Ja. Så kan det være, at vi gør det her en gang til. Så like og subscribe, så gør vi det en gang til. Ses! Kom op på 50.000. Nej, ikke 50.000. Nej. Hvis vi er op på 50, hvis vi kommer op på 50 subscribers på den her kanal, ikke? Så livestream cirka en time til 2 med, hvor der er vi samler skrald op. Og hvis det er, den her video får hvis den her video får 30 likes, så gør vi det igen. Og husk at like og subscribe. Ja, husk at like og subscribe. Selvfølgelig, altid. Især på den her video, fordi så gør vi det her en gang til. Ses lige om lidt. Okay, vi er gået herude i 15 minutter. Og vi er simpelthen fundet for meget. Prøv at se, hvor meget vi allerede har fundet. Det er så fucking meget. Og det er spild af skrald. Det er spild af skrald. Helt søst, vi bliver nødt til at finde en ny skraldepose. På et kvarter. Det var meningen, vi kun skulle bruge en skraldepose på en time. Og så er det kraftigt med det her, de gør til os. Ja, yeah. Bye bye. Så Victor har lige løbet ned for en ny skraldepose, mens jeg lægger den her pose hjem til mig, og så ja, sådan der I kan til sidst kan se, hvor meget skrald vi har fået. Der ligger en handske. Vi bliver nødt til at smide noget. Nå, lad os komme videre. Der var bare lige en handske midt i det hele. Nå, men vi bliver altså nødt til at få en ny pose, fordi at der er både små huller i den her, og så er den næsten fyldt. Så ja, vi bliver nødt til at have en ny pose. Det bliver vi simpelthen nødt til. Og vi har taget en helt ny metode. Så nu har vi, I kan lige prøve at se det her. Victor sidder der på den røde, som jeg har lært jer, hvordan man dyster med. Og så har vi taget en pose med der, og så har vi også taget en ekstra pose med. Så lad os bare komme i gang. Og vi ses lige om lidt. Hej hej. Nu holder vi lige en pause. Vi har ikke så lang tid tilbage, så vi holder bare, vi stopper snart. Ja, så vi tog bare lige en pause. Så vi ses, når det er, at nu er vi kommet til, hvor meget skrald vi har samlet ind. Det får I også se om 3... Nej, vent. Husk lige at like og subscribe. Gå væk. I får det at se om 3, 2,
Det er alt det skrald, vi har samlet. 2 hele poser. Og det er altså meget skrald i forhold til, hvad der burde ligge i naturen. Ja. Og ja, det kom på en halv time næsten. Ja. Det er så dårligt. Husk at like og subscribe, og så laver en video med Victor en gang til. Og måske bliver det om Fortnite. Hvad nu? 100. Bye. Husk at like og subscribe. Ses.